Danish Puncher, det skal vi tage noget om Minecraft. Shit, for at se det frem. I starten tænkte jeg, nej, jeg skal ikke lade Minecraft. Nej, jeg gider ikke. Jeg hader det spil så meget, men nu er det blevet til, at jeg skal. Så jeg begynder at lave Minecraft. Hvorfor fanden lægger jeg det? Nej. Jeg har måske en lille lag lige nu. Jeg ved ikke om den lagger. Er det på grund af min mand eller noget? Nej, den lagger han faktisk. Det gør den ikke. Lige meget. Det er bare mig. Det er på grund af at jeg er vant til Battlefield 3 eller sådan noget. Som er sådan smooth. Nå, lige meget. Det her er bare en lille world, jeg har lavet med min ven Mathias Felt og min lillebror. Yeah, det var rent faktisk bare lige den her, jeg lige vil vise os. Men jeg vil bare lige fortælle, at jeg sidder og spiller. Det kan godt være Minecraft Royale på det. Og jeg tænker, yay. Så hvorfor ikke? Lad os gøre det. Ja, lad os gå ind i fremtiden. Ja, vi går ind i fremtiden sammen for at spille noget sammen. Og det kan godt være, der kommer gameplays med venner på server eller på LAN party. Ja, det kan godt være, en gang laver en eller anden. Det bliver slet ikke tit, men så kan jeg lave sådan en ting, der hedder LAN party, måske. For jeg havde rent faktisk sjov med en, der hedder Simon, af mine venner. Vi havde LAN party. Shit. Det var godt nok, han sad og spillede meget SimCity, og jeg sad og spillede meget Battlefield 3, men vi spillede stadig Battlefield 3 sammen, og det var hergrinerne. Det vil gøre med Minecraft, fordi han har også Minecraft, og det lægger slet ikke på hans computer med det. Men det var lige sådan lige kort lige derfra. Jeg tænker Minecraft, fuck! Nej, det gør jeg ikke. Jeg tænker Minecraft shit i starten, men det er godt. Det må jeg sige. Godt spil. Jeg kan rigtig godt lide det spil. Men kun med venner, det er sådan alene. Kan du ikke se? Det er jo best friends forever, eller bagstødfelt. Jeg er ikke bøsse. Jeg var med til at lave det med ham. Vi keder os. Lavede det nu. Jeg er ikke bøsse, okay? Jeg er ikke bøsse. Nogen af jer skal ikke sige, at jeg er bøsse. Basta. Okay, det var det. Lad os gå videre. Min lillebror, han var nogle gange lidt tåbelig at lave rutsjebane. Jeg ved ikke engang, om det stod rigtigt. For jeg ved heller ikke, hvordan det står til rutsjebane. Lad os prøve den. Jeg har aldrig prøvet den før. Minecart. Whee! Nej. Nej, jeg er bange for holder. Nej. Okay, det var ikke så højt. Hvor nederen? Slutter her. Nå, okay. Okay. Lad mig nu komme i gang, man. Jeg har virkelig mange fans. Kør, Magnus. Kør. Det er faktisk ret sjovt. Nå. Det var måske alt for den her gang. Jeg håber, jeg laver noget med vennerne, så vi ses, det er Danish Puncher, og jeg signer off. Ej, vent lidt. Wow, det kan vi ikke slutte af med. Vi skal lige prøve noget at se. Haha, jeg tror, jeg vil gå ned i ender, ikke? Okay, prøv her. Jeg lige holder, jeg har lov til at sige en ting. Fuck yeah. Nu er jeg gået i enter. Fuck yeah. Fuck. Ja, jeg kan ikke censurere ordene. Bitch. Det er Danish Puncher, og jeg signer off i det her virkelig irriterende sted. Blot.